Nu er vi så nået til Bjørn Nørgaard, som også står herude ud til parken her og foran Horsens Kunstmuseum. Og han er jo altså repræsenteret med blandt andet de her to skulpturer her. Vi har Fantasi på venstre hånd, og så har vi Kærlighed på højre hånd. De er en serie af en hel række skulpturer, som bliver kaldt for dyderne. Og Bjørn Nørgaard, han har jo den opfattelse, at kunsten i dag skal formidle en eller anden etisk holdning. Så det er altså nogle af de her ting, som han sådan ser som vigtige dyder i dagens samfund. Samtidig så kan man jo sige, at de her på sådan tærsklen mellem park og museum også sådan måske bliver en eller anden form for forbindelse mellem det naturlige på den ene side og det kunst, om ikke kunstige, så i hvert fald menneskeskabte. Altså kunst og natur bliver tit set som sådan modsætningsforhold. Og de her, de ligner jo næsten en slags totempæle, eller i hvert fald abstraktioner over mennesket. Og hvis man holder fast i totempæle i første omgang, det er jo sådan en hvad skal man sige, en bearbejdet træstamme. Så det er sådan en slags træstamme, som er blevet gjort til et kulturobjekt eller et kunstobjekt i indiansk sammenhæng i hvert fald. Og der er faktisk også lidt i det her, de her overfladen, der det sådan minder lidt om træ, men altså, de er jo lavet af jern.